Der er det hele. Det er meget skræddersyet til præcis sådan, hvordan du kommer igennem prøven på den bedste mulige måde. Jeg hedder Emilie. Jeg er 25 år gammel, og jeg søgte ind på veterinærmedicin på K. Jeg har altid kunne lide dyr. Har tænkt, at jeg altid jeg gerne vil gøre en forskel. Kan også godt lide det naturvidenskabelige fag, sådan det der lidt nørdet. Når tænkte jeg over dyrlæge, det kunne måske være noget. Og så fik jeg så lidt erfaring, se hvordan det faktisk er at arbejde som dyrlæge. Har læst meget om det og fandt ud af, at ja, det er det, jeg gerne vil. Så prøvede jeg at gå i gang med at studere til det. Jeg synes, det var meget svært. Jeg vidste ikke rigtigt, hvor jeg skulle starte hen. Det var bare meget uspecifikt. Sådan, ja, du kan gå ind og læse nogle sådan, aviser, nogle tidsskrifter, du kan søge lidt på YouTube, men jeg følte ikke, at jeg rigtig kunne øve mig, og jeg blev meget umotiveret. Så jeg fandt så ud af, at okay, jeg tror, at det måske er en god idé for mig at købe det her, fordi det er alligevel sådan min fremtid, så det er pengene værd. Jeg havde brug for noget mere specifikt. Jeg havde brug for et kursus for at give mig selv det bedste mulige chance for at faktisk kunne komme videre. Du får forklaret, hvad er kvote 2-prøven, nogle gode råd til, hvordan du skal studere op til prøven. Så jeg følte, at Aspiri sådan hjalp mig med at forstå, hvad det er for en prøve, hvad der skal til, for at du skal kunne bestå den, og tage dig i hånden gennem alle de her forskellige kategorier. Også at få specifikke opgaver, som ligner testen så meget som muligt. Man kan se, at det har gjort sig umage at virkelig prøve at gøre kurset, at det skal ligne selve prøven så meget som muligt. Nogle råd, som jeg ønsker, jeg havde fået, før jeg gik i gang med kurset, er at starte i god tid. At selv hvis du bliver taget rigtig godt i hånden gennem det hele, at tage dit eget ansvar. At bruge mest tid på det, du føler er sværest for dig. Fordi nogle ting er man bare bedre til end de andre. Men at også faktisk komme igennem det hele, og også at sætte timer på dig selv. For det er helt klart det, der er sværest til prøven. Det er, at der er så lidt tid, og det skal man vende sig ved. Jeg vil anbefale Aspiri til andre, og jeg har også anbefalet det til nogle af mine veninder, som også skal op til kvote 2 næste år. Jeg føler, at det ville være, for mig i hvert fald, ville det være rigtig svært at komme op til prøven og ikke have prøvet den her type af opgaver før, og ikke rigtig kunne måle, hvor god jeg var i de forskellige kategorier. Så jeg ville 100% anbefale det til andre, også bare til at hjælpe med nervøsiteten.